også ude af den halsånd guillotine der. Yes, vi er færdige, når vi tæller det. Godt. Så er der en vigtig ting. Hvis I bliver grebet i den her stemning, og det gør I, og får lyst til at råbe, så det er vigtigt, at man har det på stedet, når I rammer tynden, ikke? Så ellers så lyder det sådan, og det kan noget, og det kan ikke noget her. Nej, præcis. Jeg havde faktisk overbrug, dengang jeg boede i København. Hvad hedder det? Yes. Ja, det er lige sådan der. Godt. Vi går videre til spændende her med musespanden. Den er altså noget mere avanceret end de her derovre, så nu skal jeg sådan der. Ja, du behøver en gang. Det er ikke noget dig gør. Please. Okay, 1, 2, 3, 4. 3 slag. Spil. 1, 2, 3, 4. Der var lige et par analytikere her, kunne jeg se jeres øjne. Der lige flikket et øjeblik. Og fordi jeg sagde, han startede jo med hvor mange slag? 1 slag, ja, præcis, ikke? Og hvad er det for noget? Det er noget med musik og optagter og sådan noget. Vi skal ikke tage af, vi skal bare huske, hver gang solen tæller ind, så skal I starte med 1 slag, og så er det bare 3 og 3 og 3 og 3. Det er det meningen? Vi prøver. 1, 2, 3, 4. Og så stop. Det er rigeligt. Det er perfekt.